I sommerspiret på Møns Klint, der kan man se, hvordan Sødringen har arbejdet med at få lyset virkelig til at skinne på klippen. Vi kan se den lyseblå, næsten hvide lyseblå farve i skyggerne længst tilbage på klippen, og så højlyset, som er en ren hvid oliefarve på forsiden, der hvor månestrålerne rammer ind. Og i midten, der kan man se, at kunstneren har udsparet farven, det vil sige, der er ikke lagt farve på. Der er en lidt varmere hvid tone, og det tror jeg faktisk er grunderingen, der er synlig. Og det er virkelig der, hvor kunstneren bruger grunderingen som klangbund. Og man kan faktisk også se det i den måde, måneskinnet kommer fra bagsiden af skyerne op til betragterens øje. Der er der også udsparet den hvide grundering. Der er slet ikke lagt farve på, sådan så vi får opfattelsen af måneskin gennem skyerne bagfra. Det er rigtig flot. En skildring af landskabet i næsten mørke kan man også se i Johan Christian Dahls Vinterlandskab.